Hvis du lige husker godt efter, så er der et fag, jeg ikke var så stor fan af, som du selv er god til. Ja, virksomhedsøkonomi. Blandt andet. Du aner ikke, hvad det er, jeg skal til at snakke om overhovedet. Nej. Nej. Så jeg er 17... Jeg spurgte dig et spørgsmål, et simpelt spørgsmål. 17,5. 17,5. Ja. Så fra da vi lige er blevet 16 til 17,5, så det her halvandet års tid, der er vi sammen fra 8.15 om morgenen til 19.30 om aftenen. Ja. Hver dag. Listen. Det skal siges, at du mødte lidt senere ind til skole, end jeg gjorde. Så jeg var på Konor 8.15, hvor Jus så trillede ind, ikke? Direkte til morgentræningen. Nørs livret. Det, ja, nu kan jeg faktisk ikke huske, hvad nummer det er, men det er helt sikkert en flødepas dernede for... hvad er den hedder? Ja, det kan jeg huske. Den ved Nico. Ja, ja, det kan jeg huske. Det var... vi kaldte den svin med svin på. Det svin med svin på. Svin med svin på. Flødepas der med svin med svin på. Jusses værste fag i skolen. Han, det skal sige, han var god i skolen. Dygtig. Jeg har lyst til at sige innovation. Men det var også fordi, han ikke lavede noget. Han var i den klart klogeste gruppe. Med Christian og... og Louise og Amel. Og du bidrog ikke med særlig meget. Så på den måde blev det lidt et slækkerfag for Jus. Jeg fik et 12-tal, ikke? Præcis. Af gruppen. Og fra gruppen. Med streg under fik. Der står 12-tal på beviset. Nørs værste fag. Skal vi sige sammen, han droppede ud, kan man sige. Nej, det er tavligt. Det er tavligt at sige. Nej, Christian han var på det tidspunkt en væsentlig bedre fodboldspiller end os andre, så han fik lov til at tage til Hamburg midt i 2.G. Så, hvis du lige husker godt efter, så er der et fag, jeg ikke var så stor fan af, som du selv er god til. Ja, virksomhedsøkonomi. Blandt andet. Vi kører videre. Ja. Vi kører videre. Erhvervsøkonomi. Matematik. Matematik. Jusses største kvalitet er hans nysgerrighed. Største kendetegn. Nørs største kendetegn er, at han på samme tid kan være en fantastisk ven og modbydelig irriterende. Og det kan sagtens være i en og samme boldgade. I samme sætning kan han være en fantastisk ven og så være pivhammerende irriterende. Det synes jeg er svært. Godt forstår du tænker længere om. Må jeg gætte? Altså, jeg ved, jeg har en idé om det, men det er jo godt, hvad du tænker sådan. Det er overhovedet ikke her. Altså, jeg vil sige, at Jusses største idol dengang, eller måske en af dem, var Steven Gerrard. Jeg ved, du var stor Liverpool-fan. Og en af dem, som du synes var fed. Mm-hmm. Godt se på det ansigtsudtryk. Det var et halvt, ikke? Det var ikke ham, du... tænke på som den første. Men jeg synes, han var en af dem. Der kunne være flere. For at krydse sportsperson. Tiger Woods. Bingo. Jeg vil sige det første rigtige svar. Bare begge to. Jusses yndlingsmusiknummer er... ukendt kunstner. Det er ikke, altså ikke nummeret, men du ved, hvilket nummer er. Hvad hedder nummeret? Der er et nummer, du kan uden noget. Ja, det er der. Når kan bedst lide at tage på ferie? Jeg vil tro nu, så Firenze. Jus vil tage afsted på en øde ø med sine klipklapper, sin kasket, og sine joggingbukser. Ja. Og du sidder i det nu? Yeah. Ja. Jo, det gør du vel ikke? Jo. Ja. Og så derefter vil hans kommende kone, hans søn og mig. Det har de... Nå, hvad vil du tage med på en øde ø? Du ja, vil... det er et godt spørgsmål. Når vil tage en fodbold med, så vil han tage sine solbriller med.
Og så vil han tage... sin lillebror med. I den rækkefølge. Og så derefter kommer så hans kompagnon og hans barn og mig. I den rækkefølge. Og til mit forsvar, bare fordi jeg ikke lige har sådan svaret prompte, så er, at vi så snakker om det i går. Og just anede ikke, hvad han ville lave efter fodbolden. Så det er sådan lidt... Hvad fanden skal jeg så vide, ja, hvad du vil lave, du har fuldstændig hvis du ikke spiller fodbold? Du kan spille, så du kan bare plante en idé nu. Det kan du. Ja, okay. Det er de største ting i livet, hvis man kan give det videre. Ja, det er rigtigt. Jeg tror, Jus vil være en projektleder. Jeg tror gerne, han vil stå for at gøre noget for samfundet, noget for hans lokalområde. Måske noget for hans afrikanske rødder nede i Tanzania. Jeg tror, det ville være sådan nogle ting, han ville synes var både sjovt at lave, men også ville give ham noget. Hvad er allerbedst lige med mig? Jeg tror bare mit selskab, helt generelt. Vi kan være sammen i alle situationer, som livet giver os. Så bare det, at man kan dele det med andre, både gode og dårlige ting, det tror jeg. Så selskab. Den der med idol, den kan jeg godt forstå, at du har svært ved, fordi jeg har aldrig haft en idol. Nej. Jeg har aldrig sådan rigtig set op til nogen på den måde. Jeg synes, det har været svært. Jeg synes, der har været personer, der er fede mennesker. Og fede, som har inspireret dig. Som har inspireret mig på en eller anden måde. Men de steder siger, at jeg har et idol, der er mange, der siger, at ham her er mit idol, ham her vil jeg gerne være. Mm. For det har jeg haft meget tidligt svært ved, fordi jeg altid har tænkt, jamen, hvis jeg skal blive professionel fodboldspiller, så går det ikke, at ham, der er mit idol, han står på den anden side. Fordi jeg kan ikke gå og worship min modstand. Det skal jeg ikke, fordi så... Hvad ud over fodbolden? Har du nogen der, hvor du sådan tænker, okay, så er det skjort? Sådan idoler, nej, men jeg synes jo, der er mange fascinerende mennesker især. Der er mange, man har fået større indblik i nu, efter at der er begyndt at komme rigtig mange dokumentarer og bøger og omkring. Forskellige sportspersoner. En Tom Brady, for eksempel, er for mig helt outstanding i forhold til det, han, altså, forhold til hans måde at gøre tingene på for at blive den bedste, han overhovedet kan blive. Og jeg tror ikke, der er mange mennesker i verden, der kan gå til de ekstremer, som han gør. Jeg vil aldrig nogensinde selv gøre det, fordi man tror, at man mister for meget med. Men derfor synes jeg stadig, at det er imponerende og vildt, at man kan sådan en ting. Er der noget, hvor du lige har lyst til at få den der? Ja, jeg synes, ferien der, Firenze, skulle være oplagt just. Ja, det ved jeg godt, men altså, du har sværmet været, over den by i... Jeg har været afsted hvert år, stort set, på Mallorca. Med fruen. Det er rigtigt. På den dræt. Og den glemmer du, tror jeg. Ja, den glemmer jeg faktisk fuldstændig. Ja. Vi har faktisk også været på Mallorca sammen, for det ikke skal være løgn. Ja. Det har vi også. Så Mallorca vil jeg sige, ja, er stedet. Ja, det er klart. Den tager på min kop. Men når det så er sagt, så vil jeg gerne rose Jus for at sige Tiger Woods. Ja. Fordi det var den første, jeg tænkte på, da du stillede spørgsmålet. Og så har han alligevel lyttet lidt efter, når jeg snakker, når jeg fortæller ham ting. Så det er jo rart. Ja.